Ja, det var sgu da også på tide. For helvede, hvor du lugter. Jamen, jeg nåede sgu ikke lige komme i mad i dag. Det er for satan. Det gider jeg simpelthen ikke med til. Men altså... Kom til tiden og vær velsoigneret. Det er vigtigt. Emil, jeg har den bedste idé. Jeg har en ud nu. Vi kører medialisering. Vi vinkler den bare på politikerne. En genial idé. Jeg har lyst gåden. Martin, hold nu op. Det er da sådan, det kommer i gang. Hold nu op, det er en dårlig idé. Skidegod idé. Martin, vi har været nede den her vej før. Det er en elendig idé. Martin, det virker ikke det her. For helvede, det virker ikke. Det er en lortig idé, Martin. Du hører ikke, hvad jeg siger. Det er medialisering. Martin, hvor mange gange skal vi igennem det her? Det holder ikke, jo. Du hører ikke, hvad jeg siger. Martin, jeg gider ikke at høre på det lortige det her. Du skal høre efter. Men Martin, Utroligt. hvor mange gange skal vi snakke om det her? Husk åben modus og lyt til hinandens idéer. Hvad sker der, kan du ikke? Kan du køre det væk? Martin, kampemaskinen virker altså ikke. Jo, men det er virkelig rigtigt. Lad mig lige prøve at hjælpe dig en gang. Folk, det hjælper, hvis jeg gør sådan her. Tryk den her. Så er der kaffe. Så er der kaffe. Husk at hjælpe hinanden og altid have frisk kaffe på kanden.